Carlsen Kids. Bøger til små læseheste. Hej. Louis og jeg, vi har så mange gode julehistorier, som vi godt kunne tænke os at læse sammen med dig. Men nu har vi valgt en, som er super, super god. Klump og juletræet. Og øh, prøv en gang at forestille dig, hvordan det ville være, hvis du sad på en øde ø sammen med dine venner, og du ikke kunne komme nogen steder og skulle holde jul der. Vil det være godt, eller vil det være skidt? Jeg ved det ikke rigtigt, men nu skal vi se, hvordan Klump han klarer det. Klump og juletræet I, hvor jeg glæder mig til jul, sagde Pingo. Og allermest til din mors risengrød. De sad hjemme i køkkenet hos Rasmus Klump og hjalp hinanden med at klippe julestags. Uha, sagde Klumps mor. Jeg håber, jeg har husket at købe ris. Det havde hun ikke. Der var næsten intet tilbage i riskrukken. Og købmanden holdt juleferie og havde lukket helt til nytår. «Det klarer vi, lille mor», sagde Klump. «Vi sejler bare til nabobyen. Kom, Pingo, lad os hente Pelle og Skæg.» En af Skægs gamle skibskammerater boede i nabobyen, og da Skæg havde en julegave til ham, passede det glimrende. Pelle ville også gerne med. Han var ved at rydde op i sit nab og havde opdaget, at han manglede sytråd i fem farver, en æske syvtommersøm, en lille hængelås – to tegnestifter og et prikket lommetørklæde. Det kunne han købe samtidig. Pas nu på, du ikke får våde bukser og forkøler dig, råbte Klumps mor, og sejl forsigtigt. Det skal vi nok, råbte Rasmus Klump. Bare rolig, vi er snart hjemme igen. Skæg så godt nok lidt bekymret ud. Han kiggede på himlen, der var dækket af store, tunge skyer, og som gammel sømand vidste han, at det kunne betyde sne. Købmanden i nabobyen havde alt, hvad de skulle bruge. Så de købte ris, værktøj til pelle, en flot rød brændslange, store glaskugler til skægs fiskenet, to dåser maling til skibet og to lakristinger til dem hver. I byen mødte de mange, som ikke havde nået at sende deres julegaver med posten i tide, men Klumper og hans venner lovede at tage gaverne med tilbage. Nede på molen stod Skæg og hans gamle skibskammerat, der var blevet rigtig glad for lygten. "Den er meget lettere at bære rundt på end den gadelygte jeg altid har med," sagde han glad. "Vil du ikke have den, Skæg? Den vil passe godt i din have." Det ville Skæg gerne, for om sommeren var ukrudtet i hans have så højt, at det var svært at finde hen til haveloven om aftenen. Da alting var kommet om bord, sejlede de igen. Men nu var skyerne blevet endnu større og tungere. Det begyndte at sne. De små syntes, det var herligt, for så kunne de bygge en snemand. Men det blev hurtigt for koldt, for nu var det også begyndt at blæse. De gik alle sammen ind i den varme kahyt, en klump. Nogen skulle jo styre Mary. Lige med et stoppede skivet Mary meget pludseligt. Der lød et ordentligt bump. Alting rystede, og så stod det gode skiv helt, helt stille. Inde i kahytten fløj alle sammen rundt mellem stoleborer og hinanden. Hvad var hva, hva, det? råbte Pingo. Vi er vist gået på grund, sagde Skæg. Det minder faktisk lidt om noget, der skete en gang, da jeg lå nede i Biskajen og... Øh, ikke nu, sagde Pelle. Vi må se, hvad der er sket med Stakkels klump. Jeg håber ikke, han er faldet over bord og har fået våde bukser. Det var han heldigvis ikke. Sneen var så dyb, at han ikke engang havde slået sig. Nu skyndte de sig alle sammen ned i kahytten for at vente på, at snestormen lagde sig. Næste morgen var det holdt op med at sne, og de kunne se, hvor de var. De var på en ø. En meget lille ø med et stort grantræ et meget stort grantræ. De prøvede at skubbe Mary fri, men hun var ikke til at rokke. Så til sidst klatrede Skæg tilbage på Mary og sagde, vi er nødt til at vente, til der kommer et andet skib forbi, som kan trække os flot. Øv, sagde Klump ærgerligt, det kan vare længe, og så når vi jo ikke hjem til jul. Det var de alle sammen rigtig kede af men heldigvis havde de masser af ris til risengrød og brændet til kakkelovnen. Og for at gøre det lidt hyggeligt, julepyntede de kan hytten. Gøjen og pilskaden syntes, at der manglede noget meget vigtigt. Et juletræ. Jamen, vi har da et juletræ, sagde Klump ivrigt. Kom med ud på dækket. Se selv, sagde han og pegede. Verdens største juletræ. Det skal bare pyntes. Jamen, så stor juletræspynt har vi da ikke, indvendte Pingo. Så må vi lave noget, sagde Klump. På med vanden, gutter. Nu var der ingen af dem, der havde vanter med, men det stoppede dem ikke. De havde selv en masse ting, og på den anden side af øen lå et gammelt skibsfrag, der for længe siden var gået på grund. Og hvis man er lidt fiks på fingrene med et svejsapparat, kan man sagtens lave flotte kræmmerhuse af jernplader. De tomme ristønner kunne bruges som lygter Kuglerne til Skæks fiskenet var juletræskugler, og den røde brændslange var næsten som en rigtig girlande. Klump og vennerne arbejdede, malede og pyntede juletræ og spiste risengrød og glemte helt at tænke på, at det snart var juleaften. Til sidst var træet flot pyntet. Der mangler bare en stjerne, sagde Klump lidt trist. Hjemme har vi altid en stor stjerne i toppen af juletræet. Vi kan da bruge min nye lygte, foreslog Skæk. Den vil se flot ud øverst oppe. Og snart efter lyste den gamle gadelygte smukt ud over det store hav. Ved I hvad? sagde Pingo. Det skal fejres. Hvad med en ordentlig risengrød med kanel og smørklat? Ligesom i går og i forgårs og dagen før og hele sidste uge spurgte Rasmus Klump. Ja, nikkede Pingo. Det lyder godt, sagde Klump. Jeg elsker risengrød, næsten lige så meget, som jeg elsker pandekager. De havde lige sat sig, da det bankede på døren. Det var da underligt, sagde Pingo. Jeg vidste ikke, at vi skulle have gæster. Har I inviteret nogen? De andre rystede på hovedet. Nej, for har bor jo ikke nogen, sagde Pelle. Nå, men nogen er det altså, så vi må hellere se efter, hvem det er, kom det beslutsomt fra Klump. Udenfor stod en skibskaptajn, og ved siden af det gode skib Mary lå et meget stort skib. Dags Klump, sagde kaptajnen. Langt ude på havet så jeg lyset fra jeres lygte og troede, det var et fyrtårn. Skal du og dine venner holde jul her? Nej, vi vil faktisk hellere hjem, men Mary sidder fast, forklarede Rasmus Klump. Hvis I gerne vil væk, så skal vi hurtigt få trukket Mary flot af øen, sagde kaptajnen. Og mens der blev kastet trosser ned til Mary, så en af matroserne hen på træet. I har det vel nok hyggeligt, sagde han. Vi har slet, slet ikke nået at klippe julestags. Åh, oh, har I slet ingen julepynt, spurgte Klump. Det er vel nok synd. Ja, nikkede matrosen, men vi røg ind i et uvær i biskajen, og så gik tiden med det. Har I ligget i Biscayen? spurgte Skæk. Det har jeg også. Jeg lå der engang i en ordentlig brandstorm. Det vil vi gerne høre om, sagde matrosen ivrigt. Fortæl, fortæl. Og det gjorde Skæk selvfølgelig gerne. Mens de to gamle sømænd snakkede, stod Rasmus Klump længe og så på det store træ, som de havde pyntet så fint. Efter at have tænkt sig om, kaldte han på de andre. Ved I hvad? sagde han. De flinke folk på det store skib har ikke noget juletræ, og nu sejler vi fra vores. Skulle vi ikke forære dem træet? Vil du fælde træet? spurgte Pingo forskrækket. Så falder det jo i vandet, og al pynten bliver våd. Nej, nej, skyndte Klump sig at sige. Vi graver det bare op, så kan de sætte det tilbage næste gang, de kommer forbi. Det tog sin tid, men til sidst kunne både det gode skib Mari og det store skib sejle væk fra den lille ø. Det store skib med verdens største juletræ i stævnen. Farvel og tak for hjælpen og god jul, råbte Klump. Selv tak i lige måde og tak for træet, råbte søfolkene tilbage. Vi skal nok sætte det pænt på plads, når vi sejler forbi i februar. Lige før det blev mørkt, nåede de hjem til Klumps hus. Rasmus Klumps mor skyndte sig at åbne døren. Hvor var det godt, I kom hjem inden juleaften, sagde hun. Jeg har lige bagt kleiner, som I skal smage. Fik I ris til risengrøden? Det gjorde vi, mor. Masser, og der er næsten en hel tønde tilbage, fortalte Klump stolt. Det blev juleaften. Selv Skæg holdt sig vågen, til han havde pakket sin julegave ud og fået den om halsen. De andre dansede om juletræet, sang, snakkede og hyggede sig, lige til det var tid til at gå i seng. Puh, ja, det var godt. Altså, en Rasmus Klump-historie er bare ikke det samme, hvis ikke de når at komme hjem til pandekagerne. Men det gjorde de heldigvis. Hej hej!